Som keramiker, så har jeg altid sådan et eller andet udgangspunkt i materiale og form. Jeg arbejder egentlig meget med sådan en eller anden form for at gå til grænsen for, hvad man kan. Ikke? Så jeg synes, det er interessant at gå til yderlighederne, se om den der den kan hænge helt herude, og kan man lave lette, luftige skyer i tungt ler. Hvordan kan man ligesom ophæve tyngdekraften og få det til at virke, som om det er svævende, det her ler. Så skyer er jo meget flygtige, og de har alle mulige forskellige farver, og man kan simpelthen sidde og få øje på et eller andet, og skyerne, de kan komme til at ligne et eller andet. De kan være store, sammenhængende, massive, og de kan sprede sig og blive lette. Og på samme måde så tænkte jeg også, at sådan noget keramik kunne også godt være sådan noget, som nogle gange kunne det være en stor samlet klump, og andre gange kunne de sprede sig ud og blive mindre. Og sådan. Altså, der er nærmest ingen begrænsning for, hvad man kan med skyer. Altså, de skal ligesom, jeg har frit spil med at formgive, sådan som jeg selv vil. Det jeg gør, det er at modellere ringe og sætte sammen og modellere videre pølser sådan oven på hinanden. Og så har jeg dyppet den her nederste er lidt mørkere lyserød, og den øverste er en lysere. Og så har jeg så ligesom dyppet den først sådan her ned i en spand glasur, og så brænder jeg den en gang imellem, og så har jeg dyppet den anden og brændt en gang til. Nogle gange så har jeg hældt en anden farve glasur indenunder, og så forglyder jeg den, eller når den er brændt, så kan den suge igen med et nyt glasur. Derfor så har jeg mulighed for at lægge flere lag glasur oven på hinanden, sådan at det kan blive rigtig tykt. Altså, jeg kan godt lide de her skyer, når de sådan ligesom bliver rigtig tykt og skummende glasuren. Ikke? Og det her med at lægge sådan nogle lag, som giver sådan nogle striber igennem alt det her krimskrams, kan man sige. Ikke? Det er jo også for på en eller anden måde at skære et snit igennem noget, som i virkeligheden kunne fortsætte i det uendelige. Ikke? Altså noget, som er altså skyagtigt, men som man tænker sådan ligesom, jamen, hvor slutter det her? Så kan man på en eller anden måde ved at beskære, lave sådan et indgreb i det, som man på en eller anden måde strammer op eller siger hertil, og så er vi færdige. Ikke? Det er både med til at skabe sådan nogle altså linjer igennem alt det der bløde. Ja, så skal det jo også være sådan nogle, så er det sådan nogle horisontlinjer, tænker jeg. Ikke? Altså tit sådan på himlen, så der er lag af farver. Ikke? Sådan noget med, jeg elsker, når der er noget, som man ligesom får forærende, når man laver noget. Ikke? Altså noget, hvor man tænker, wow, det er så egentlig sjovt ud. Lige når jeg bare gjorde det der. Ikke? Altså ikke noget, hvor jeg har siddet og fremstillet det hele, men hvor jeg får ting forærende via en proces. Også det der, når man står heller noget på. Ikke? Så med meget enkle midler kan man få noget til at opstå, som ikke, altså jeg sidder aldrig og maler sådan noget her. Altså, det er altid sådan noget, der er kommet lidt af sig selv. Ikke? Altså, selvfølgelig er der en hel masse forundersøgelser og glasurprøver, og hvordan får jeg det til at gøre sådan, men jeg vil helst have, at det bliver let at gøre.